Nikolaj Iversen. Fuldstændig ren dansk matchup, eller dansk lineup for Bakken Bears. De har deres nye amerikaner, Charlie Parker, siddende på bænken. Det er tvivlsomt, hvor mange minutter han får. Man vil teste ham i dag og få at se. Han har været ude med en lyskenskade. Han har ikke trænet ret meget de sidste 3 uger. Men jeg er helt sikker på, at man vil lige prøve ham af i dag frem mod søndagens pokalfinale. Gæsterne fra Aarhus helt i mørkt. Hjemmeholdet Horsens IC helt i gult. Og her er det netop vores matchup, der tipper bolden i gang. Salerts rundt. Thoman med et blok. Chris Kristoffersen, jeg tror det bliver et blok nummer 2 til Keane Thoman. God start forsvarsmæssigt for Horsens. Ja, jeg ser, vi Skyler Bowle. Det er ham, der skal styre spillet af. Han bliver utrolig vigtig for Horsens. Han skal sørge for, at bolden ikke bliver spillet væk på noget som helst tidspunkt, og han skal også sørge for samtidig, at bolden rører til de rigtige spillere offensivt, så alle er delagtige. Ind til Thoman. Og 2 point i posten. Han havde en lille mand på sig efter screeningsspillet. Så endte Andreas Jacobsen bag på Keane Thoman. Og så havde den store amerikaner altså ikke de helt store problemer med at vende rundt og score kampens første 2 point. Salerts, Frederik Hårgaard. Tilbage. Nikolaj Iversen. Frederik Rumby får den prikket og stjæler den. Skyler Bowling afsted. Darko Jukic holder balancen og bringer Horsens foran 4-0. Og lige præcis fastback-spillet, som vi ser Horsens eksekvere her til perfektion, det er noget af det, som jeg tror kan godt gøre forskel i den her kamp her. Bakken Bears har ikke mødt hold i den her sæson her, som løber fastback, som Horsens gør. Morten Salerts, 3 point. Han har fået sin basketopdragelse hos Skovbakken Bakken Bears, men har altså også været et smut her i Horsens, inden han skiftede til norske Tromsø. Efter sit ophold i Norge, der vendte han så tilbage til Smilensby og Bakken Bears. Jukic, 3 point. Darko Jukic, hans 5. point i kampen. God start for ham. En af de absolut største danske profiler denne sæson. Jacobsen. Salerts ind til Chris Kristoffersen. Og lad os så se. Vælger at gå ud til Nikolaj Iversen. Og han scorer 2 point. Godt, der er sket noget interessant her. Bakken er ikke over pres. En lille smule her, men det er ikke deres helt 100% pres, vi har set indtil videre. Jukic, endnu 3-pointsforsøg, og endnu en 3-pointsscoring. Darko Jukic. Ja, det er super for kampen, og super for Horsens selvfølgelig, at Darko kommer i gang offensivt, når han rammer sit skud udefra. Så bliver man nødt til at respektere det skud, og så er han endnu bedre, når han så begynder at få lov til sine drives. De bevæger bolden godt rundt, Bakken Bears. Men der er ikke så meget drive i det, der er ikke så meget direkte spil mod kurven. Og det gør det altså forholdsvis let for HIC-holdet at bakke lidt af. Rumby afsted. Fuld galop. Lukas Varga. Det er skidt det her. Det skal han altså lægge i. Ellers en god forsvars possession fra Horsens her. Okay fastbreak-spil ellers. Den skridt. Turnover. Nikolaj Iversen. Det er dejligt, synes jeg, at se Horsens komme med fuld fart, ligesom de gør i alle de andre kampe, de plejer at spille. Det er ikke anderledes, bare fordi de møder Bakken Bears. Det er der måske mange hold her i ligaen, som nogle gange bliver lidt kyste og bange. Og jeg ser vi altså lige de 2 træer fra Darko Jukic. Og altså kommet rigtig godt fra start med 8 point i kampen. Rungby. Tæt på at smide den væk. Polen. Angriber. Og får ikke noget. Rebound Morten Salerts. Men en af grundene til, Anders, at de heller ikke har presset så meget Bakken Bears endnu, er jo også, at de ikke har scoret. Så de ikke rigtig har haft chance for at sætte deres pres op. Det er rigtigt nok, men jeg synes heller ikke, de er aggressive. Deres penetrationer mod kurven, og jeg synes ikke, de er aggressive på rebounds. Det er ikke Steffen Wigbar, skal vi se indtil videre. Jacobsen, 3-pointsforsøg. Rebound Nikolaj Iversen. Og han kæmper sig til 2 point. God sekvens her fra Nikolaj Iversen. Ja, så kender vi ham igen, Nikolaj. Han er virkelig en slider. Vi ser ham altid efter offensive rebounds og defensive rebounds. Vi ser ham altid efter de løse bolde. Og det får altså betaling for med det samme. Varga, spilleren, der skiftede til Horsens forud for sæsonen fra 1. divisionsklubben Lemvig. Ser også Bakken forsvaret her noget mere passivt her, hvor Darko prøver endnu en træer. 3 for 3 for Darko Jukic. Sikke en start for HIC's nummer 9. Ja, på et eller andet tidspunkt så siger Steffen Wig nok, I må hellere gå ud til ham, selvom vi ikke har planlagt det.
Altså, jeg er bange for, at Darko Jukic ikke får mad. Det er jo altså sådan, at et eller andet sted i privaten, så er Darko Jukic og Steffen Wigg forbundet. Steffen Wigg er rent faktisk Darko Jukic's svigerfar, og så er jeg ikke helt sikker på, at den er så velset, den her ved næste middagsbord. Skyler Boland rundt. Øj, det er godt, Skyler Boland. 2 point. Bakken forsøger at skære tempo, og her er det Andreas Jacobsen, der kommer ind, og rent faktisk første gang, at de tager direkte mod kurven. Der lykkes det også at trække dem en fejl. Lukas Varga får sin første fejl, 2 straffekast. Nikolaj Iversen er på 6 point med Frederik Rungby på sig. Det er også en mismatch for Horsens. Den skal de også regne ud på et eller andet tidspunkt. Der har vi lige lidt fokus på Skyler Boland. Lille amerikaner, der har brugt julepausen på at være hjemme ved familien. 8 dage har sat det frisket batterierne fuldstændig op, og nu er han altså klar til at køre igen. Og en af de eller en af de bekymringer, man måske kunne have forud for at tage hul på 2013, vil jo være, at Horsens ikke har spillet endnu, og så starter man ud med en så god modstander som Bakken Bears. Men indtil videre, så ser det ikke ud til at give dem så store problemer. Jacobsen rammer begge straffekast, og han bliver taget ud til fordel for nummer 6, Henrik Falsvig. Jens Jensen også kommet ind med nummer 7. Her ser vi et 1-2-1-1 zonepres her, hvor de trapper på første aflevering, altså dobbelttimer ude siden, og prøver at få en stil, i hvert fald taget noget tid ud. Thorman, 2 point, hans anden forsøg. Og det her, det er altså sindssygt vigtigt for Horsens. Der er de hele op pres, og så straffer de dem på en mismatch i posten med Thorman med det samme. Det er en af nøglerne til kampen i min verden. Og ser vi lige Kim Thorman over for Nikolaj Iversen ind, bruger sin fysik, og så højre hooket. Det er hans bread and butter, det der. Arnel Dette skal ikke være tilfreds med 2 angreb i træk, hvor de har scoret og ikke kommet hjem i forsvaret. Bakken Bears var nede og trække fejl med det samme her. Og det er lige præcis det, som Steffen Wigg selvfølgelig også er kendt for som træner, men så også Bakken Bears generelt set. Det er, at de, selvom de får en score imod sig, så er de hurtigt til at komme i angreb igen. Nikolaj Iversen brænder begge straffekast. Og jeg tror, han får tildelt et ekstra. En af Horsens-spillerne går for tidligt. Og det udnytter Iversen så. Men Pilde, der er så lidt playoff-stemning allerede i dag, synes jeg, herinde i hallen. Jeg ved godt, der er mange mennesker selvfølgelig, så hjælper det også lidt på det, men også selve spillet, der bliver spillet i et højt tempo, synes jeg, og det ser godt ud. Thorman får ingenting. Jens Jensen med rebounden. Tæt på at lave skridt. Så går det altså lynhurtigt. Endnu et blok for Horsens IC. Jeg ved ikke, om det er Darko Jukic eller Thorman, der får hånden på. Og det får i hvert fald 3. blok i kampen. Ham skal det nok ud til. Darko brænder. Og jeg ser ud til at brække lidt om. Han humper i hvert fald. Man kommer med tilbage. Darko Jukic. Og der har vi måske noget af det, som jeg tror, Arne Dette skal tænke rigtig meget over her. Jeg håber, han har fokuseret og planlagt det, men det her tempo her, de starting 5 for Horsens, kan altså ikke fortsætte det her hele kampen igennem. Og det var også noget af det, som Sisu de fik problemer mod, da de spillede mod dem her mod Bakken Bears sidst. Varga satser lidt. Ideen er god nok, men præcisionen er ikke så god. Ja, han fik en dårlig vinkel. Iversen, angrebsrebound og 2 point. Jukic, 2 point, assisteret Skyler Boland. Indtil videre har Skyler Boland ingen problemer med at gennemspille det her pres, som Bakken sætter op. Til gengæld, og så har man problemer med at følge med på blokstatistikken. Det er synd, at en spiller som Thorman ikke er blevet noteret for et af de 2 bloks, han lavede i starten af kampen. Boland. 3 point. Skyler Boland stopper og popper til 22-14 forspring. 8 point op. Det ser altså godt ud her for Horsens, selvfølgelig. Altså, der er ingen tvivl om det, men det er bare så vigtigt at få en god start mod Bakken Bears. Så dejligt for dem, selvfølgelig. Og se Horsens skifter til zoneforsvar her. Se, hvad det betyder for kampen her. Skifter forsvar frem og tilbage.
Godt spillet igen. 2 point. Christian Lindberg. Det kan jeg altså ikke forstå, hvorfor man har så meget succes med de personlige forsvar, synes jeg er okay. Med undtagelse på fast breaks. Thorman, angles rebound, og tipper den nærmest til sig selv. Han har ikke balancen i første omgang. Tipper den op på pladen, henter den og scorer sit 6. point. Det kan selvfølgelig være noget at gøre med en taktik omkring, at man gerne vil hvile sine spillere. I zonen, der kan man måske slappe lidt af, tror man. Stop for Søren. Det var et vildt skud. Rungby, ene mand, 4 Bakken-spillere står og kigger på, mens Frederik Rungby, det unge talent, energien, han altså henter angles rebound og scorer 2 point. Lindberg spacerer sig til 2 i den anden ende. Tempoet er ekstremt højt her. Folk de hiver efter vejret. Alle kroppe er helt røde i huden. Det ser godt nok sjovt ud. Lidt ligesom Kvades kinder efter den kommentar. Nej, men det er da rigtig. Prøv at kigge på den, altså. Ej, du skal ikke prøve at redde den. Den er god nok. Jukic. God aflevering. Rungby. Og jeg synes også, at dommerne er kommet godt fra start her. De har ladet dem spille i begge ender. Vi har haft 3 situationer under kurven, præcis som den her, som i nogle kampe vil være dømt fejl. Men her har de altså valgt at ligge linjen. Og det, jeg også skal ros for, det er, at de holder fast i den linje. Jens Jensen. Rebound nummer 9, Darko Jukic. Upræcis aflevering fra Jukic. Det er det, der sker, når man begynder at blive lidt træt, så mister man koncentrationen, og så lægger man aflevering måske lidt forkert, eller skyder lidt for hurtigt. Og Darko Jukic har spillet superkamp indtil videre, så det er okay med en enkelt fejl. Der ser vi lige Rungbys rebounds. Og Jens Jensen, der simpelthen ikke får sat en krop på. Og nu kaldte vi Darko Jukic en af de store talenter, en af de positive spillere, jeg vil sige rent talentmæssigt, Frederik Rungby her, som meget, meget ung spiller. Der har han virkelig fået noget ud af sit skifte til Horsens IC. Han har fået god valuta ud af de minutter, eller givet god valuta på de minutter, han har fået, og den tillid, han har fået her i Horsens. Absolut. Han er måske en af kandidaterne til Most Improved Player. Vi får nummer 10, Daniel Friedrich på banen for Horsens IC. Her hvor Falsvig ender op med den. Chris Christoffersen forsøger. Chris Christoffersen i 2 omgange. Scorer. Igen højt pres. Skyler Boland ser ud til at tage den rigtige beslutning. I gang med sidste minut af første periode. En periode, der er forløbet rigtig, rigtig stærkt. Ikke mange stop. Og et hæsblæsende tempo. Blot 2 fejl dømt i kampen. Og lige vil sige, at blot 2 fejl begået i kampen. Jakobsen, 3 point. Andreas Jakobsen lige i skægget på Mathias Sagne. Prøv lige at se, hvor flot drive Henrik Falsvig drive til kuren. Han kunne egentlig godt have gået hele vejen ind og måske prøve at trække en fejl, men han spiller den alligevel ud til Andreas Jakobsen, som er helt fri. 26-23. 10 sekunder tilbage. Holder den til sidste afslutning. Sagne. Bowling, jeg er ikke sikker på, at det var ham, man skulle lade stå. Og det lykkes 3 sekunder. Jakobsen fra midten. Og den bliver blokket, og så slutter første periode. Horsens IC bedst fra start. Var op med 10 point, men et godt koncentreret run af Bakken Bears til sidste perioden. Ja, det gør altså, at de kommer tilbage, og nu står den 26-23. Et par ord på første periode. Ja, jeg er meget tilfreds. Altså, det håber jeg også, folk er ude i stuerne. Det her det er meget, meget højt niveau, om vi bliver underholdt. Det eneste, vi mangler, det er dumt, Anders. Kommer senere, Kvad. Det er jeg ikke sikker, det er jeg ikke helt sikker på. Jeg er bare lidt i tvivl om, hvis fordel det her det er, og altså, i det her tempo. Det går lynende hurtigt. Vi skal et smut over på sidelinjen. Louise, du har fanget assistentcoach fra Bakken Bears, Mathias Bak. Ja, det har jeg nemlig. Og Mathias, det var en meget hektisk første kvartal. Det virker ikke som om, vi kommer særlig godt fra start. Hvad skal I gøre fremadrettet? Vi skal lige få en hånd om i vejret, når Darko han vil skyde en træer. Det er okay, han skyder, men vi skal ikke bare stå og kigge på, mens han gør det. Hvad med jeres eget spil? Det virker som om, I også har problemer med at komme igennem deres forsvar. Ja, men vi skal ikke hænge os mange i detaljerne her i første kvartal. Vi skal blive ved at køre på og holde tempoet højt. Vi kan se, at skuddene begynder at falde lidt her til sidst, så det er okay. Tak skal du have. Søndag den 13. januar er pokalfinale-dag på DK4. Hvem ellers? Han er der! Og så er jeg sikker på, at hårene de rejser sig på armene. I kvindernes finale møder Lemvig Basket Sisu, og i mændenes finale skal der findes en vinder mellem Hørsholm 79ers og Bakken Bears. DK4 sender begge finaler direkte fra Forum Horsens, når der skal kåres årets pokalmestre.
Se med på søndag fra kl. 12. Ja, det er altså på søndag kl. 12.00, at vi er tilbage her i fængselsbyen Horsens til pokalfinalerne. Først på programmet er Lemvig Basket mod Sisu. Det er damernes pokalfinale. To af de helt store amerikanske profiler, Hatch og Malone, kommer til at stå over for hinanden i den kamp. Så cirka kl. 15, umiddelbart efter man har fået afviklet damefinalen, og herrerne har fået lov at varme op, ja, så er det altså Hørsholm 79ers og Bakken Bears, der mødes. Og dagen den rundes af. Denne triplet af topbasketkampe på DK4. Onsdag kl. 18.00 med New York Knicks mod New Orleans Hornets. Chris Christoffersen, han har fået lidt sved på panden. Det høje tempo. Hvem er det til fordel for? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er faktisk et super godt spørgsmål. Jeg tror i umiddelbart, jeg vil svare Bakken Bears, fordi de har en meget, meget bred bænk, og mange spillere, de roterer ind. Nu ved jeg ikke, om de har tænkt sig at bruge Charlie Parker i dag, deres amerikanere. I så tilfælde, så er det helt klart til deres fordel, men det er jo også Horsens stil. Det er den måde, de spiller på. Det er den måde, de altid spiller på. Spørgsmålet er, om de har energi til at spille i 4. periode. Det jeg glæder mig til at se. Hvad mener du, det tempoet er fordel for, Katholm? Jamen, jeg tror det faktisk bliver for... Jeg tror ikke, Horsens kan holde det her tempo så lang tid. Det tror jeg simpelthen ikke. Jeg tror, at Bakken er lige en tand bedre. Så jeg synes, de skal være bedre. Den gjorde nas. 2 point. Morten Salerts bliver fejlet og scorer et ekstra straffekast, og så står Bakken bænken op. Og det gør det, fordi at Morten Salerts med det efterfølgende bonusstraffekast. Og der kan han altså få udlignet 26-26. Men det er et ekstra straffekast. Hvis man kigger tilbage på første periode, så en af de ting, som man måske kunne hive frem, det var, at Horsens IC stort set ikke lavede nogen fejl. Nu tænker jeg ikke på personlige fejl, men fejl rent skudmæssigt, rent spillemæssigt, rent afleveringsmæssigt. De smider 2 bolde væk, men de rammer nogle flotte træer ved både ved bowlen og 3 ved Darko Jukic. Inside-spillet fungerede. Der var stort set ikke ting, der ikke fungerede. Og hvis de skal spille i det her tempo, så er jeg faktisk meget enig med jer, så er jeg ikke sikker på, at de kan blive ved med at spille sig fejlfrit. Nej, det bør ikke kunne lade sig gøre. Og jeg frygter lidt for Horsens, hvis ikke de får udnyttet måske nogle af de mismatches, der også kommer til at blive. Men altså, lad os nu se her. Skal jeg være helt ærlig, så tror jeg, at det her Bakken Bears hold her, det er noget af det bedste basket, jeg har set spille i lang tid. Salerts. HIC-bold. Så ros til Steffen Wig for på så kort tid at få ændret rigtig mange af rollespillernes måde at spille på. De virker ikke låst længere, de virker med masser af energi, og de har fuldstændig styr på, hvad de skal derude på banen. Det ser rigtig, rigtig fornuftigt ud. Fejl på Skyler Boland. Fejl begået af Morten Salerts. Han kommer ud for at være aggressiv, kommer ud at være afleveringsbanen, men bliver altså fanget. Skyler Boland går tilbage rundt om. Her ser vi det. Ups. Og så hænger han altså bagved. Det er svært at være aggressiv på Skyler Boland. Han er lynende hurtig, og han sætter dig af, når du kommer for tæt på ham. 2 straffekast til amerikanske Boland. Rammer det første. Det her har Horsens også brug for. Få trukket nogle fejl, få tempoet lidt ned, få slappet lidt af, få nogle nemme scoringer, og så kan de komme ned og spille noget godt forsvar bagefter. 7 point til Skyler Boland. Topscorer i kampen. Darko Jukic med 13 point. I den anden lejr Morten Salerts op på 6 point. Og Nikolaj Iversen topscorer med 9. Sakne kan ikke holde styr på den. Sakne laver en fejl. Lidt ærgerligt for HIC. De havde faktisk et moment her. Falsvig klar til at spille bolden ind. Det var anden fejl til Mathias Sakne. Jakobsen forsøger. Darko Jukic stjæler den. Og så er det Skyler Boland, der stjæler den. Jukic er afsted. Og så bliver det en mistet bold.
To mistede muligheder her for Horsens, desværre. Ellers udmærket forsvarsspil. Skyler Bolen, en af, ja, vel nok ligaens største stilmand. Han stjæler bolde til højre og venstre, som vi også ser her tæt på. Og her bliver det en fejl. Det lykkes faktisk. Ja. Henrik Falsvig. Jeg synes, det er svært at se, hvad Falsvig han skulle gøre her. Skyler Boling kommer altså også flyvende ud. Men fejlen er altså kaldt til første. Og vi lige ser på, hvem der har scoret mest indtil videre. De top 3. Djukic, Iversen og Boling. Friedrich har fået lidt af ansvaret med bolden for at bringe bolden op. Angiveligt for, at Skyler Boling kan slappe lidt mere af og have lidt mere energi til at afslutte. De har brug for pointene fra ham. Og her turnover. Lindberg. 2 point. Christian Lindberg, hans 6. point. Jeg skulle til at sige dårligt skud. Men det var et turnover. Det gik jo fint. Daniel Friedrich træder ind på banen. Han får altså lov at træde ud igen. Fejl. Andreas Jacobsen. Så er der ishockeyudskiftning. 4 mand på banen. Det er Steffen Wik-style, det der. Bare 4 friske ind, og så fuld skrald på. Ja, det er vel, fordi han ikke har 5 friske derude. Ellers så var der røget 5 ind. Det kommer. Djukic. 2 point. Sådan der. 15 point. Han vil bare ikke have aftensmad. Og så har vi fået for første gang nummer 9 for Bakken Bears, Charlie Parker, på banen. Han har altså kæmpet lidt med lyskeproblemer. Og han har ikke rigtig kunne træne med, så spørgsmålet er, hvor meget han har fanget på sin tid hos mesterholdet. Godt spillet. 2 point, assist, Skyler Bolen. Ja, men der er så få centimeter. Han kan skyde den bold, og så lægger han den helt perfekt. Man skal ikke underkende den værdi, de 2 spillere har. De har spillet på college sammen. De finder hinanden på de sværeste tidspunkter. Rebound, Darko Jukic. Jeg tror, Chris Kristoffersen han blev lidt overrasket over, hvor mange kilo han lige skulle skubbe med her. Og så fik han altså lidt for mange kræfter på. Det kan han også, det her. Så er for hurtigt. God rebound. Parker kommer højt op. Det er altså den ene af 2 nye amerikanere, man har hentet til Aarhus-klubben. Nummer 9, Charlie Parker. Og her brænder sit første forsøg. Og det er ellers det her, vi kommer til at se fra ham fremover, det er at få at vide af bakkenlejren. De siger, at han er meget eksplosiv. En Jason Siggers-type, som måske nogen kan huske, der har været i klubben. Skyler Bolen. Angers rebound. Og det er Jesper Sejtslev, der er kommet ind. En af de unge, helt unge hos HIC med Angers rebound. Charlie Parker stjæler den dårlige aflevering fra Bolen. Det er godt forsvar. Og 2 point. Charlie Parker i afleveringsbanen. Og så lykkes det ham at komme på tavlen. Timeout. Og den her timeout, ja, skal vi se lidt nærmere på den 218 cm lange Bornholmer. For ham fangede Louise Deosinski op til kampen her, for at høre lidt om hele situationen op til trænerskiftet. Chris Kristoffersen, man må sige, at de sidste par måneder har budt på temmelig turbulens for Bakken Bears holdet. Der har været farvel til Orange Chin, Chad Tomko, før det Chris Nielsen, og det slutter sig af med en trænerfyring af Daivorik. Hvordan har du oplevet den her tid? Jamen, det har været, som selv siger, en turbulens tid for os, Bakken. Men igen, det er en professionel klub, og vi har utrolig mange spillere, som har været i professionelle klubber før. Så det er et arbejde som så meget andet, så det må vi nødt til at... Vi skal koncentrere os om at være på banen og være til træning, og så må vi så arbejde med de redskaber, vi nu får. Så selvfølgelig har det været turbulens, men jeg synes, vi har klaret det rigtig godt, og jeg synes, det har været okay, fordi det eneste egentlig, der har været problemer for os, det er, at vi har ikke været nok til træning til at have de der klassiske Bakken-træninger, hvor vi har 5 mod 5, hvor vi kører rigtig, rigtig hårdt på, hvor vi har 5 gode hold, eller 2 gode hold med 5 gode spillere på hvert hold. Hvad har I konkret gjort som trup og som hold for at komme ud på den anden side? Arbejde hårdt. Det er det, det handler om. Ikke tænke så meget over det ting, vi ikke kan gøre noget ved. Fokusere på de ting, vi kan gøre noget ved, og det er at arbejde hårdt til træning hver eneste dag. Men som sagt har det været svært, når vi ikke har været så mange, og vi ikke har været 10 til at træne. Men ellers det, så arbejde hårdt og gøre os klar til næste kamp. Har det haft stor betydning for jer, at det så lige netop var Steffen Wik,
der tog over efter Dajvorik? Jeg tror, der har været stor betydning for nogle af de ældre spillere, som har haft Vik før. Det er meget nemmere for os, nemmere for de tidligere Bakken-spillere til at komme ind og have en forståelse af, hvad der skal ske. Selvom vi måske ikke ved, hvad plays vi løber, jamen, så ved vi stadig, at vi har en forståelse af hans filosofi, hvor vi skal være inde på banen. Der, hvor hvis den ene spiller herover, jamen, så skal jeg nok være herover. Så det har været meget nemmere med Vik, helt klart. Tror du på, at der nu er så meget ro og stabilitet til, at I kan gå hele vejen? Det har jeg troet på hele tiden. Lige med hvem der så var stod foran, eller hvem der stod bag. Det tror jeg på. Vi har holdet til det, og det er lige med hvem der er en træner. Selvfølgelig er det kæmpe positivt for os, at vi får Vik, som er en utrolig god træner, og har som før ved utrolig meget basketball her i Danmark. Så det vil helt klart hjælpe os, men jeg har ikke tvivl om, at vi nok skal gå hele vejen med den trup, vi har i dag. Ja, han er ikke i tvivl om, at det nok skal gå hele vejen. Hvor meget i tvivl er I? Jeg er meget i tvivl. Jeg synes, Svendborg er favorit. Jeg synes, de har spillet bedst, Svendborg, indtil videre den her sæson. De har lige tabt til Hørsholm. Hvad siger du? De har lige tabt til Hørsholm. Ja, men altså efter jul, så starter vi lidt fra scratch igen selvfølgelig. Men indtil videre synes jeg, Svendborg har gjort det bedste. De ligger nummer 1. Tabellen, den lyver ikke. Darko leger lidt rundt og trækker en fejl. 2 straffekast. Og det her, det er en af de ting, som Arnel også er god til, det er at finde sin studs, sin go-to guys og sige, hey, kan du lige spille noget ind her? Vi har lige en mismatch. Det er meget fint. Men det er vel også det, han reelt er blevet. Darko Jukic spillede de sidste par år i Aarhus for OB Høj. Og var en god spiller, bevares, men spillede også sammen med nogle amerikanere. I hvert fald en amerikaner sidste sæson, det var Mario Curry, som var meget samme position. Og det gjorde, at de blev... Darko blev i hvert fald lidt overset i nogle af de her kampe. Men han havde også meget, meget svingende spil, hvor i denne her sæson, der har det jo stort set været konstante kampe, han har leveret hele tiden. Ja, men han passer også meget bedre ind på det hold her, end han gjorde jo på Høj. Jeg skal ikke kunne sige, hvordan det så ud med hans spil i Tyskland, han var der, men... Et godt forsvar, Lukas Vaga får lige viftet med armene. Han er aggressivt ude. Nikolaj Iversen gør, hvad han kan for at få pladsen fra sig. Men han får altså lige placeret vægten rigtigt. Prøv at se Vaga her. Og så kommer albuen rundt. Det er ikke meget, Nikolaj Iversen gør, men han sælger den godt, Lukas Vaga. Han falder nemt. Men jeg tror, at Darko, for lige at slutte den af, han passer altså perfekt ind her i den rolle, han har fået i den her klub her. Og han har leveret varen samtidig. Og så er han jo også ekstremt talentfuld spiller, der både kan hoppe og skyde og drive. Så ja, han skal blive spændende at føle. Han er ung endnu jo, så mange år tilbage i ham. Udskiftning i HC-lejrens. Keane Thorman ud, og indkommer nummer 7, Nikolaj Stankovic. Stankovic, der har været lidt ind og ud af truppen den seneste periode. Noget studier har altså gjort, at han ikke helt har kunne dedikere sig så meget. Og vi ser, at Chris Kristoffersen, han peger straks på sig selv, kiggende og spørgende ud mod bænken. Er det en skytte? Hvad skal jeg forvente af ham? Og Steffen Wik viser faktisk lidt. Han kan altså godt skyde den fra mellemdistancen. Og vi ser, om den holder vand. Og med det samme synes jeg, vi ser, vi har jo allerede sagt et par gange med Steffen Wiks betydning på Bakken-Bergs hold. En af hans allerstørste fokuspunkter, det er, når man kommer ned i farsprik, så skal man se bolden inside. Der må ikke nogen, der skyde udefra, før man har set inside. Bowling til Stankovic, og så sender han den afsted. Mellemdistance lidt kort. Charlie Parker rebounder. 3 mod 3. Bowling stopper. Spillet ganske fornuftigt. Hans første fejl i kampen. Blot en 3. holdfejl. Dermed er altså Bakken-Bergs bold på siden. Ja, det kalder vi en professionel fejl, det her. De skal ikke undre mig meget nu, at Bakken de er rigtig solide nu og tænker, nej, vi skal have bolden inside nu. Den største mand, han er ikke 2 meter. Vi har 2,18 meter derinde. Eller Nikolaj Iversen på den anden side. Lad os nu se, om bolden ikke går inside. Iversen med bolden. Og så vil han gerne have den. Det er en aflevering over til Jens Jensen. 3-pointsforsøg. Stankovic kæmper derinde. Ser ud til at ramme ham på ryggen. Og dermed bliver det Bakken-Bergs bold. Under 4 minutter igen. Charlie Parker. Lidt for langt Jens Jensen. Fingerspidserne på. Jamen, jeg synes ikke, det går afslutning.
Bolden skal ind under kurven her med så mange store på banen, og Horsens, de er fuldstændig væk på mismatchen der, Men de Horsens køber til gengæld gode minutter nu her. Lidt pause til Keane Thorman på bænken, så han kan komme frisk ind. Vaga til Sagerslev. Og videre ned til Bowlen i hjørnet. Kalder på en screening. 4 sekunder på skuduret nu. Lang træer. Rammer ingenting, og dermed 24 sekunder. Ja, det er i hvert fald som om, at med den line-up, man er på banen lige nu, så skal pointen komme fra Bowlen eller Jukic. Og det ved Bakkenberg selvfølgelig godt, og har ekstra fokus på de 2 spillere. Rungby ind igen. Og der skal man passe på for Horsens line. Det er altså ikke et af bundholdene, man spiller mod, som man selvfølgelig har slået alle sammen. Men det er et af topholdene, og dem har man ikke vundet mod endnu, så skal man altså sørge for, at man har gode spillere på banen hele tiden. Ud med Sagerslev, ind med Rungby. Jeg synes faktisk, at noget af så glemmer man det, fordi der ikke kommer så meget fra de unge og fra de små minutter, der bliver spillet. Men Sagerslev, han kommer ind, han smider ikke noget væk. Han spiller okay i forsvaret, det er ikke fordi han bliver brændt på noget. Og så kommer han ud efter 2 minutter. Han har løst sin opgave til perfektion her. Jo, man siger, det er trænerens drøm at få sådan en spiller ind, der ikke laver nogen fejl. Ja. For skridt. Start skridt på Jukic på toppen. Iversen frem til Salert. Sekunder på skuddet. Vaga tæt på Frederik Hårgaard. Salert endnu et 3-pointsforsøg. Og endnu en 3-pointsscoring. Morten Salert. Og så er de altså gået. Jeg tror, det er en 8-0 run, de er gang i nu her. Bakkenbergs bagud 34-30. Og nu er de op 38-34. Vaga med venstre hånden. 3 point, Lukas Varga. Et pointskamp. Det var meget vigtigt, den her for Horsens. Godt spillet. Knap så godt forsvar. HEC. Frederik Rungby, han bliver simpelthen løbet over ende af Nikolaj Iversen. Afleveringen er der præcis, og så bliver det en fejl. Prøv lige at se den her. Nikolaj Iversen cutter ned igennem, bliver fodret. Der er mulighed for 2 fejl. Han har en hånd i ryggen på ham. Så hurtig basketball har jeg ikke set Bakkenberg spille i mange år, og allerede her har vi haft 3 gange i træk, eller i den her kamp indtil videre, hvor de har enten fået en scoring, eller fået en fejl, efter de er blevet scoret på. Iversen rammer straffekastet. 4 points forspring. Der er ingen tvivl om, hvis Bakkenberg spiller med at gøre det der, så vinder de kampen. Det er helt klart deres største styrke. Thorman har sat sig klar på bænken til at blive skiftet ind. Jukic lidt på egen hånd. Han scorer 2 point. 19 point har han scoret i dag. Ja, hvis man ser en amerikaner gøre det, der synes man, han er sej. Det er til Darko Jukic, han er dansker, så han er endnu sejere, synes jeg. God aflevering ind. Spørgsmålet er, om de giver den scoringen her. Den er jeg spændt på at se, den der. Jeg tror, han får. Det gør han lige nok. Det er stærkt lagt i det der. Chris Christoffersen scorer 2 point. Det er en god aflevering for lige præcis den højde på, der skal. Den er på grænsen. Han skal hænge i armene for ikke at få ham op, fordi Christoffersen tager med op i kurven. Og her har vi Darkus lille fader fra den anden ende. Hvis man skal fejle, altså bare fejle hårdere. Han er så stærk, så det er super godt lagt i. Lukas rebounder. Vaga forsøger at sætte tempo, og Bakkenbergs kommer godt med tilbage. 1,5 minut tilbage af første halvleg. 39-43. Vaga spinner lidt rundt om sig selv og scorer 2 point. 5. point til ham. Allerede nu synes jeg, det er noget af det bedre, vi har set fra Vaga i denne sæson her. Han spiller på vej opad. Jakobsen, Vaga ligger og danser rundt om screeningen, går under screeningen, kan så ikke bestemme sig, om han skal gå tilbage. Og det giver altså Andreas Jakobsen alt mulig tid til at få sendt 3 point i kurven. Man må ikke gå under en screening på Andreas Jakobsen. Det er strengt forbudt. Det er strengt forbudt. Bowlen, god aflevering ud til Jukic. Iversen med rebound. 47 sekunder tilbage. Christian Lindberg ind.
Og så skal vi have en timeout. Det her Horsens mandskab, de er bagud med 5 point, og de har været foran, så selvfølgelig er de ikke til. Men de har altså ændret rigtig, rigtig meget. Ikke blot i forhold til efteråret, men så sandelig i forhold til sidste sæson. En spiller var tilbage, og det var Mathias Sagne. Louise Deosinski fangede Lennart Jensen, formand, til en snak om forskellen på sidste år og i år. Lennart Jensen, du er formand i Horsens IC. Og du må være en utrolig glad mand, for I har jo haft en helt fantastisk sæson, og måske lidt overraskende. Hvad er det, der har virket for jer? Ja, jeg vil da godt lige starte med at sige, at vi synes også selv, at vi har haft en forrygende sæson indtil nu. Og det er selvfølgelig også kommet lidt overraskende, at vi er kommet så højt op i tabellen, som vi ligger i øjeblikket. Og hvad kan årsagen så være? Ja, hvis man ser på det sådan helt konkret, reelt, så havde vi 1 spiller tilbage fra sidste år. Så vi har fået faktisk et helt nyt hold, og der har vi været utrolig heldige, at de nye spillere, de har det godt socialt, og det klikker bare for dem, når de spiller. Du er selv lidt inde på det, at der også er noget held indblandet, men er det også kloge beslutninger fra jeres side? Nogle af dem er selvfølgelig kloge beslutninger, men en del af det er også held. Og ikke mindst har vi jo fået 2 helt fantastiske amerikanere, som virkelig spiller for holdet, og som gør alt for, at holdet skal blive bedre. Og hvis det kniver, så tager de selv over. Det er ikke så tit, at vi får den slags udlændinge. Hvad er målsætningen for jer? Jamen, før sæsonen var målsætningen en top 5, og så måtte vi jo se, hvor langt det så kunne bære efter en eventuel top 5. Og det ser jo ud til allerede på nuværende tidspunkt, at vi vil være i stand til at opfylde vores målsætning. Og lidt forsigtig, kan man vist roligt sige, fra Lennart Jensen, Anders Katholm. Den her forventning, skal den skrues op i forhold til, at man allerede nu har indfriet de forventninger, man havde inden kamp eller inden sæsonen? Altså, jeg synes, det er svært at konkurrere med Bakken og Svendborg om at komme i den finale. Det er det. Det er en overraskelse. Men spillerne tror på det. Træneren tror på det. Så det kan man aldrig vide. Spillet i gang igen. Vi er altså i gang med det sidste minut til første halvleg. HIC kommer ud med masser af energi her efter timeouten. Ja, det er meget positivt forsvar, synes jeg, fra HIC-lejen her. Noget, vi ikke så sidste år. Selvfølgelig er det også helt anderledes hold. Meget hurtigere spiller, man har i denne sæson her. Men altså, vi har zonepres tilbage til halvbane. Trap, zonepres, og det er super positivt, specielt i sådan en kamp som denne her, man tør det. Første fejl til Arnel Dedic. Undskyld til Darko Jukic. Og på grund af holdfejl, altså er der 2 straffekast. Henrik Falsvig rammer det første. Og også det andet. Det bliver de første 2 point til Falsvig. 48-41. 30 sekunder igen. I pausen skal vi se lidt mere på nogle af talentudviklingsmulighederne i dansk basket. Bowling rundt. God aflevering ud. Friedrich. Lidt presset. Yes. Bowling lidt heldig. 8 sekunder nu på uret. Næste fodfæste kigger lige op. 2 sekunder. Den er dyb og kort. Og Bakken Bears kan juble 48-41. Efter de var bagud med 3 point. De har altså vundet anden periode med 10 point. Den ligger vel lidt til Bakken Bears, den her. Jo, det var det, vi snakker om med tempoet. Jeg synes, tempoet er for højt for Horsens. De får ikke trukket nok fejl. De kommer ikke på straffekastlinjen. De får ikke nok rebounds, synes jeg, i forhold til, hvad de plejer at få. Og så må man bare sige, at Bakken, de starter ikke særlig godt, men de slutter rigtig, rigtig fint. Og hvis det fortsætter sådan her, jamen, så bliver det en Bakken Bears sejr. Og de slutter vel også perioden af, Horsens, med ikke rigtig at kunne få tur i det. Skyldes det, at man havde så stor succes tidligt i kampen med at ramme, altså Darkus 3 for 3? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, det skylder lidt, at man holder nogle af profilerne ude på bænken måske lidt for lang tid i forhold til det momentum, man har i spillet. Momentum, eller man forsvinder over i bakkenlejren, og så går det galt. Nu skal vi en tur ned på sidelinjen. Han er blevet kaldt Judas her. Han er tilbagevendt, Christian Lindberg. Louise Deosinski står klar med ham. Christian Lindberg. Christian Lindberg, du er tilbage på din gamle hjemmebane, og du bliver blandt andet budt velkommen med dit helt eget banner, hvor der står Judas på. Hvordan er det? Jeg tager det som en joke og lidt sjov, ikke? Det er en af mine gamle holdkammerater, Anders Katholm, så sidder og speaker derovre, der har gjort det
det er ren kærlighed, så det er bare sjovt. Ren kærlighed. Er det også ren kærlighed på banen? Nej, det synes jeg ikke. Det handler om at vinde i dag, og det går vi efter 100%, så kan vi knuse og give hånd efter kampen. Tak skal du have. Hey, delay, Morten, delay! Remember in all rotation, just like now, he's playing low post. Always from the top, down low first rotation, and then filling up. Du skal kun stjæle den. Når du ikke kan stjæle den, så tager du skralde. Nej, fejl! Foul! Come on! Talk. Let's go. Hey! Keep playing, guys. Keep executing. What? Arbejde! Høj fejl, Frederik. Ingen fejl. Matchups er så vigtige, og det er så vigtigt på de sidste play her, I ikke laver fejl med holdfejl. Ja. Stå! Ja, det var Coaches Corner. 41-48 er stillingen her i Horsens. Vi tager lidt reklamer, og så er vi tilbage med mere info og ikke mindst fokus på dansk talentudvikling. Vi skal på besøg i Holbæk på Stenhus Basket College. Programmet præsenteres i samarbejde med Scanomat Top Brewer, Simply Revolutionary. Programmet præsenteres i samarbejde med Scanomat Top Brewer, Simply Revolutionary. Ja, velkommen tilbage her til Forum Horsens. Stillingen 41-48 efter de første 20 minutter. Som lovet, så skal vi se lidt nærmere på basketudvikling, eller i hvert fald nogle af de muligheder, de danske talenter har for at udvikle sig. Og et af stederne, ja, det finder vi i Holbæk, og der har vi Basket Gymnasiet, eller Basket College Stenhus. På Stenhus Gymnasium og HF i Holbæk har man i flere år haft stor fokus på en kombination af basketball og uddannelse. Siden 2010 har man haft et basketball college, der er oprettet i samarbejde med Danmarks Basketballforbund. Når det bliver basketball, så skyldes det jo, at her har vi
trænerne og faciliteterne. Og så vil vi gerne gøre noget for elitesport i Danmark, og så kan vi gøre det inden for basketball. Vi kan kombinere elitebasketball med uddannelse. Og det er utrolig vigtigt, for både kravene til elitebasketball og til uddannelse er meget, meget store. Så hvis man ikke tænker det meget tæt sammen, så hænger det ikke sammen. Det vi bidrager med, det er, at vi giver unge mennesker i basketball tilbud om både at kunne bo, træne og gå i skole samme sted. Det hele er tænkt helt sammen, sådan så man kan få opfyldt ambitioner både på basketballen og på skoledelen. Og vi har nogle mentorer på, vi har nogle, der følger den enkelte elev, den enkelte spillers udvikling, både skolemæssigt og basketballmæssigt, og få det til at hænge sammen. Hvis vi i Danmark skal få nogle rigtig gode ungdomsspillere, få nogle gode spillere, så er det vigtigt med sådan nogle skoler her. Fordi det bliver så koncentreret, og der er fokus på en, og det bliver tilpasset til ens hverdag, sådan så man har de bedste muligheder for at udvikle sig. Det udvikler talentmassen i Danmark, så det bliver mere konkurrence, sådan så man bliver nødt til at blive bedre, hvis man skal være elitespiller. Så derfor er det vigtigt i Danmark, synes jeg. Selvom basketball fylder meget på Stenhus, så prioriteres uddannelse og sport på lige vilkår. Den tidligere landsholdsspiller og BK Amager-træner Jesper Sørensen har i dag sin daglige gang på skolen, og han ser Stenhus-projektet som en stor succes. Vi synes, vi har sammentænkt et koncept, der indeholder skole, fysisk træning, viden om basketball, viden om, hvordan man træner selv også, fordi en stor del af det at blive en dygtig basketballspiller kræver altså også, at man er i stand til at dygtiggøre sig selv. Vi har taget mange af forhindringerne væk. Vi har sørget for, at der ikke er noget transporttid, der er ikke noget spildtid mellem skole og træning. Alt ligger i en så komprimeret pakke, så man bliver rigtig effektiv. Vi har udelukkende positive tilbagemeldinger. Vi har spillere, der kommer tilbage til vores afslutningsarrangementer og siger, at de ville ønske, de kunne gå her et år mere. Når vi møder dem ude i klubberne, når vi spiller kampe mod dem i år, møder vi elever, vi havde, eller sagde farvel til sidste år. Det har virkelig sat spor i dem. De har været rigtig glade for at gå her, og det er meget tilfredsstillende for os at vide, at vi har givet dem noget med. I efteråret havde Stenhus Gymnasium besøg af 24 spillere og 6 ledere fra det engelske elitesportsprogram AASE. Formålet med besøget var at udveksle idéer og erfaring, og derudover at teste formen på banen. Ja, vi har jo inviteret 30 englænder herover, 24 spillere og 6 ledere. De kommer fra, jeg tror det er 16 forskellige eliteakademier rundt om i England. Det er 2 udvalgte hold, et drengehold og et pigehold. Det er jo for at få inspiration og også dele ud af vores erfaringer og forhåbentlig blive klogere. In England, what we have is we have something called the Advanced Apprenticeship in Sport and Excellence, and what that program entails is it gives the opportunity for 16 to 19-year-olds to develop not only athletically but academically over a 2-year period. It also provides a unique opportunity for England basketball to draw government educational funding for the good of basketball, for the development of the students. Not only do we come for the benefit of the students, obviously the benefits them is evident. You know, they get this fabulous trip, but to actually learn from other European countries, to learn how basketball is developed and how it's coached in Denmark. Last year we went to Germany and we took the learnings from there. So it's not only developing the students, it's developing the coaches, it's developing the program as a whole, and actually developing how we approach basketball development. So I think we have a lot to learn from each other in terms of basketball, and because basketball is actually such a small world, I think it works both ways, and hopefully we can benefit Denmark as well. Vi møder nogen, der tænker ligesom os selv. De kommer fra et andet land. De tænker elitebasketball på samme måde som os. De tænker skole, uddannelse, elitebasket, den enkelte elevs basketballspillers udvikling sammen. Så i virkeligheden får vi lidt bekræftet, at det vi selv tænker, det er en holdbar idé. The most important part of the ACE program is to help students to realize their potential. So we have 300 students on program at the moment, of which we're very realistic that only a small number of those could play at the highest level. But the program makes that happen. It makes it a possibility. We get them on court for over 10 hours a week in team sessions. We also have individual strength and conditioning, nutritional support, psychological support, all these things that we use to mold an elite athlete. So it's proving good and it's showing some good results as well. So from the program, I'd say you can learn a lot of communication from each other, just talking to people. If you don't understand something, asking, becoming a family really. Coming abroad
to play, you've noticed like they're a bit more aggressive, and you could learn a lot from that. And like learning the language as well. Like we had a Danish lesson before we came here, and it was so hard to pick up. I've learned a few words like dommer and spiller, but that's about it. Når vi alle sammen får noget ud af det her. De engelske spillere har jo været ude i klasserne og undervise. Det er jo også en kulturtur for dem. Det er ikke udelukkende basketball. Så det er i virkeligheden en, kan vi kalde det en lille festival af alle de værdier, som vi godt vil promovere her på Stenhuset, som de så også gerne vil. Ikke? Altså skole, kultur, basketball, alt sammen på et højt plan. Programmet præsenteres i samarbejde med Scanomat Top Brewer, Simply Revolutionary. Programmet præsenteres i samarbejde med Scanomat Top Brewer, Simply Revolutionary. Tilbage i Horsens efter et lille kig på Stenhus Basketball Gymnasiet, eller Basketball College. Horsens IC Bakken Bears 41-48. Vi springer til Coaches Corner. We're switching, we're following on the screen, we're switch, and we have to overplay. No skipping opposite side. Don't let them do the job, don't let them do the things they want to do. And we're constantly saying, go, hedge, strong, no handoff, just no opposite side. Guys, we experimented a bit at the beginning, and you know, they just hit the living daylights out. But we had the high tempo case, and it's already paying a little dividends. So that's pretty cool. Now, obviously, Fred, where you at? Hell of a job there. Harry, Sailors, special assignments there. Hell of a work. He got a 3, he got 2 fouls, and he got an open layup. That's it. He got 20 minutes. He's got to work his ass off. Looking good. We got to get closer. We got to be more aggressive.
Vi skal tættere på, vi skal være mere aggressive. Han siger, at vi eksperimenterede i starten. De ramte alt, og det gjorde de. Det har vi også været lidt inde på. Hvad siger I til de to trænere her? Ja, det er sjovt at høre Vik tilbage rose sine spillere, når de har gjort en god indsats her. Det er han også god til. Det ser man normalt ikke, når man kigger udefra. Men her har han givet special assignments til Frederik Hårgaard og til Harry vedrørende oplægning af Skylar Boland. Og hans statistikker er heller ikke forprængende, så flot indsats. Så ud til Jakob Frejl, han morer sig bekosteligt ude på sidelinjen derude. Stemningen er selvfølgelig i top. De er foran med 7 her i Horsens i en kamp om andenpladsen. Jeg vil lige runde af, inden vi tager hul på anden halvleg. Rundt vores pauseprogram af. Vi var altså på besøg i Holbæk. Vi skal tilbage dertil i næste uge. Og der skal vi altså have en debat. En af trænerne derfra, Trine Tims, den tidligere landstræner Pete Hoffmann, den engelske Charlie Ford, og så altså den nye sportschef fra Danmarks Basketballforbund, Rana Holm. De går i gang med en lille debat om udvikling. Hvad er det vigtigt? Hvad skal der til? Og her er der altså både kig på både efterskoler og gymnasietilbud. Og meget mere om det i næste uge. Sailors afsted. Stjæler bolden. Jukic afsted. Rungby. Og 2 point. Han lander som en sæk kartofler. Han scorer 2 point. Rungby. Godt lagt ind i venstre hånd af Rungby. Og så får vi en fejl af Skylar Boland. Og netop Skylar Boland, der her begår sin anden fejl. Ham fangede Louise Deosinski på vejen på banen til anden halvleg. Skylar, a really good first period for you. Second period, you lose 10 points. What are you going to do now? We just have to keep playing. They got loose and some threes on us. They got some transition points, so we've got to correct that in the second half if we want to get back in the game. Are you going to lose your breath against Bakken Bears? It seems like they have just turned on the speed. No. We're just not getting started. We're fine. Like I said, they're a good team, a veteran team, but we've got a lot left in the second half, and we're gonna pick it up. Jeg var ikke så sikker på, at de vil miste pusten. Her får vi dog endnu en HC-fejl denne gang. Og det er Lukas Varga. Anden fejl, Tom. Jeg synes, det er lidt interessant her. Bakken Bears hold første halvleg 5 fejl. Med deres aggressiv spillestil. Dommerne lader kampen køre, det er fint. Men 5 fejl, det er til Bakkens fordel, at de spiller så fint forsvar. 2 point, Nikolaj Iversen. Men til det, så synes jeg også, at det hører, at HSC har levet på skud udefra. Og det er farligt. De har ikke rigtig angrebet på samme måde. Det er rigtigt, og det var det, vi snakker om i første halvleg også. Det er farligt bare at leve på det skud. De skal ind og trække fejl. De skal på straffekastlinjen. Og her kommer de netop på linjen. Angrebsrebound af Jukic. Keen Thorman brænder. Og så får vi en fejl til Nikolaj Iversen. Og det her skal de også, ikke? Angrebsrebounds. Jeg forventer, at de får mere udnyttet Thorman under kuren her i anden halvleg. Jeg synes ikke rigtigt, de har fået nok ud af ham overhovedet. De kan udnytte ham meget mere, specielt når Chris Christoffersen kommer på bænken. Så skal han selvfølgelig bruges hele tiden. Dobbeltdribling. Andreas Jacobsen. Turnover. Bakken Bears. Ja, det var godt, det ikke var en fejl på Skylar Boland. Det havde ikke været så sjovt. Det var hans 3. fejl. Jukic. Varga. Lang toer. Iversen. God rebound. Ja, det er et dårligt skud her, synes jeg, fra Varga her. Der kan man godt være lidt mere tålmodig i offensiven. Han er ikke den bedste offensive trussel, de har på banen. Så hellere vente lidt og spille den rundt til nogle af de andre. Rungby tipper den ind til Lukas Varga. Masser af fokus på rebound-spillet, og det lykkedes altså med at få den tippet ud til Varga. Jukic. Det er stærkt taget. Darko Jukic i 2 omgange, og han bliver fejlet. Angers rebound.
Men det er allerede her, altså vi har set, jeg vil ikke sige før, men vi ser her, at han angriber, han kommer ind. Vi har set det tidligere, men den anden, han har det her hurtige opspring. Angrebsrebounder putter 2 point i. Men man kan jo godt spørge sig selv, altså er Horsens bare et hold, der er bedst i starten af kampen? Fordi statistisk set, så jeg inden kampen, at de snitter næsten 25 point per kamp i første kvartal, men er nede næsten omkring 20 point i flere kvartal, og den er nedadgående kurve alle de her perioder igennem. Så der kan godt være noget om snakken. Stilling 47-50 fra publikum. Falsvig, 3-pointsforsøg. Kristoffersen rebounder. Keane Thoman tipper den ud. Skylar Boland holder den i live og sender den afsted til Djukic. Og her dunker han sit 25. point i kurven. 49-50. Der fik vi dagens første skrald her. Kom der gang i publikum. Der skal ikke ret meget til. Ja, det var helt normalt dunk, nemlig. Der var ikke noget specielt over den. Rumby ude og putte pres på. Falsvig tænker over den. Nej, den fejl her. Og det er Darko Jukic, der altså er kampens ubestridte topscorer. 25 point. Det går sin anden fejl. Tredje holdfejl. Mangler han en lille bitte smule rutine. 3 sekunder på skuduret, og han har en god close-out, så lad ham skyde det skud med en hånd op. Altså, det kan jeg ikke se noget problem i. De rebounder fint lige i øjeblikket. Lidt modsat situation fra første halvleg. Nu vælger Steffen Wigg at tage Chris Kristoffersen ud og sætter Christian Lindberg ind. Så nu er det lige pludselig Keane Thoman, der er den store mand derinde. Det er interessant at se, om de går ind til ham nu, Horsens CC. Første omgang offensivt for Bakken er det Falsvig, der kommer rundt om en screening og scorer 2 point. Varga lidt for presset. Det er rigtig skidt. Det er godt stjålet. Lynhurtige hænder. Nej. Så lige smart i en fart nu her, Lukas Varga. Det der til gengæld et skud, som jeg vil have rystet på hovedet af. Det gør jeg måske der alligevel, for det går i 52-52. Han er igen med stilen. Han er helt Energizer Bunny derovre. Han er fuldstændig over det hele i øjeblikket. Stopper sikkert skyder her. Okay. Trækker en fejl. 2 straffekast. Skylar Boland. Men der skal Anel nu her sørge for at fortælle, at de altså har højdeforløb med Thoman under kurven, og nu skal de lige slappe af. Bolden inside. Jeg var inde på i pausen. Jeg synes, at Skylar Boland har afsluttet for lidt i første halvleg. Man kan sige, at Keane Thoman måske ikke skal, eller har også afsluttet for lidt. Men han har alligevel matchet op mod en så stor en spiller, så han skal tage det, der ligesom kommer. Jeg synes, Skylar Boland i det presspil, hvor de valgte at sætte Daniel Friedrich, og de valgte at sætte Darko Jukic til at drible bolden op, der kom Skylar Boland ikke rigtig ind i spillet. Han rendte og gemte sig lidt. Jeg synes, du har ret, Bill. Jeg synes godt, de kan løbe et enkelt play eller to til Skylar, så han kommer fri af en screening eller en pick and roll eller et eller andet, sådan, så han får nogle flere skud. Og især hvis de ikke vil bruge ham som skytte, så bruger ham da i det mindste til at bringe bolden op, så man ikke smider den væk. Og det var så Nikolaj Iversens 4 fejl her. Sidder ude på bænken, ryster på hovedet. Kan ikke rigtig forstå noget som helst. 4 fejl på det her tidspunkt i kampen. Det er rimelig grusomt. 16 point har han scoret, Nikolaj Iversen. Forsøger at forstå det lidt. Hvis Kristoffersen kom tilbage på banen. Det er altså god kamp for ham, faktisk. Virkelig for udnyttet den her matchup med Rungby, som han har haft. Jacobsen. Godt trukket. Men det er godt nok heller ikke særlig godt forsvar. Daniel Friedrich ligner mere eller mindre en salgstøtte derude, inden han bliver stillet. Man må bare respektere Andreas Jacobsen. Han er bundet solid, han kan skyde. Kommer du for tæt på ham, så tager han dig forbi ind til kurven, træk fejl. 2 straffe. Brænder det første straffekast. Og ellers har vi haft rimelig høj procent af straffekasting i dag. Bakkenberg så også med 70% i første halvleg. Det er sådan forholdsvis okay for dem. 21:30 umiddelbart efter udsendelsen her. Ja, der er der seneste nyt fra NBA. 21:30. Altså NBA Action, en halv times højdepunkter. Du kan stille spørgsmål til kampen her. Og det kan du via vores Facebook-gruppe Basketball på DK4. Gå ind og kig nu, og så vil du altså stille spørgsmål til Thomas Skade eller Anders Kammer. Boland over for Falsvig. Falsvig går under. Jacobsen rebounder. Ene mand, man får sig spundet ud af det her problemer. Jens Jensen. Lindberg.
Og Polen kommer tilbage. Kristoffersen vil have den højt oppe. Det kan man godt forstå, når man er 2,18 meter. Det er nok fordi Lindberg, alle de store spillere, han har spillet sammen med, de har altid gemt sig bag træerne. Den var henvendt til dig, Katter, tror jeg. Det er også rigtigt nok. Falsvig igen rundt derude. Heldig Darko Jukic, han ikke får en fejl. Han faktisk reacher rundt omkring ham. Rækker rundt omkring, som det hedder. 4 Horsens-spillere er noteret for 2 fejl. Det er det eneste. En spiller hos Bakken Bears er noteret for 4 fejl. Og det er altså Nikolaj Iversen, som vi omtalte før. 5. fejl, så er det slut. Så lidt problemer for Bakken Bears. Kristoffersen tilbage til Falsvig. Det er meget godt det der, Henrik Falsvig, og rammer Christian Lindberg i short corner. Altså det her, han træder lige lidt uden for feltet. Det er hans spot, altså det har han gjort tidligere i dag også. Han skal skyde flere frie skud, og der har han ramt indtil videre. Friedrich smider bolden væk. Og han der igen. Og 2 point, Christian Lindberg, timeout, Arnold Dedic. Han gør det ondt med sin gamle klub der, det må man sige. Det er rigtig flot spillet af Christian. Men det er altså også nogle turnovers på kritiske tidspunkter. Det er på tværs af banen. Det er 2 point direkte den anden vej. Vi skal høre fra Bakken Bears-spilleren Andreas Jacobsen om det, der venter på søndag. Det er nemlig pokalfinalen mod Hørsholm 79ers. Andreas Jacobsen, på søndag, der står I jo i Horsens igen, den her gang til en pokalfinale mod Hørsholm 79ers. Hvad gør du der forestilling om den her kamp? Jamen, det klassiske svar er jo at sige, at vi koncentrerer os om en kamp ad gang. Så i dag er det Horsens, og på søndag er det Hørsholm. Men det er klart, at nogle af de mål, vi sætter os før en sæson, det er blandt andet at komme i en pokalfinal, og det har vi opnået nu. Og så er det klart, at når vi står nu her, så vil vi også rigtig gerne vinde den. Man må jo sige, at det har været en ret turbulent tid for Bakken Bears-holdet. Hvor meget betyder den her pokalfinale for dig? Du siger jo selv, at I har sat jer et mål. Troede I på, at I kunne nå det mål for 2 måneder siden? Ja, men altså, jeg tror, vi aldrig har haft tvivl om vores... den tumult, der har været omkring holdet, har aldrig, synes jeg, gjort så meget i, om vi kunne klare den målsætning, vi har sat os. Men det er klart, når de træninger, vi har, og det tætte program, der er, så en pokalfinale midt i sæsonen her, betyder utrolig meget for os. Det er et rigtig, rigtig godt rygstød at få til slutningen af sæsonen. Hørsholm er jo kommet godt fra start og har blandt andet slået Rapids. Hvad tænker du? Kan de gå hen og slå jer? Jamen sagtens. Altså det er jo fantastisk med nogle af de her finaler, hvor det kun er én kamp. Der kan ske rigtig, rigtig mange ting. Jeg tror stadigvæk, statistikken siger, at har vi spillet 10 kampe mod Hørsholm, så har vi vundet 9 af dem. Men i final, det kan sagtens være den ene, som kommer til at ryge til Hørsholms fordel. Jeg tror, de kommer ind med noget iver og jeg må sige, førstegangsoplevelse for dem. Det er for mange af dem med den første store finale, de spiller. Om det bliver en fordel eller ulempe, det er svært at sige. Jeg er helt sikker på, at vi kommer ind med at være lige så tændende, som de er. Ja, Andreas Jacobsen, der altså ser frem mod pokalfinalen på søndag. Og klichéen selvfølgelig, det er, at de tager en kamp ad gangen. Og kampen i dag er selvfølgelig vigtig. Skulle de tabe den her kamp, så vil Horsens IC altså formentlig overtage andenpladsen, alt efter hvordan scoren ligesom kommer til at hænge. Christian Lindberg, en af profilerne, 10 point i dag, 2 rebounds, 2 steals og en enkelt assist. En ganske fin statline, han har præsenteret her. Det er altså kun halvvejs i tredje periode. Stankovic på banen, sammen med Darko Jukic, Skyler Bolen, Daniel Friedrich og Keith Thorman for HIC. Mens det er Lindberg, Jens Jensen, Falsvig, Chris Kristoffersen og Andreas Jacobsen fra Bakken Bears. Jacobsen rebounder på misbrugte skud fra Jukic, og så bliver det et turnover. Men noget af det, som man måske lige lægger mærke til ude i stuerne omkring Bakken Bears og deres forsvar, men de gør utrolig mange ting taktisk, så at de bedste spillere for modstandernes hold ikke får bolden, hvor de gerne vil have den. Det er hele tiden fokuseret på at få presset modstanderne til at tage dårlige beslutninger. Og det er jo de næsten ved at gøre her, også i den situation her. Og der er de altså virkelig dygtige. Problemet for Horsens er, at de griber bolden alt for lavt. De skal op og have den der, så de kan aflevere den videre, så der er plads til at få bolden frem af banen. Chris Kristoffersen går foran Keith Thorman.
Og han er altså en svær mand at loppe bolden henover. Her hvor det bliver til et turnover for Jukic. Fejl af nummer 10. Daniel Friedrich, anden fejl. Det er ikke smart, når man er i holdfejl, at lave sådan en fejl, ja. Holdfejl, altså mere end 4 fejl begået i perioden. Giver 2 straffekast til Andreas Jacobsen. Vi kan tage et spørgsmål. Damiano Nusko spørger, hvornår ser I den dominans, som Svendborg og Bakken har haft de sidste år, eller sidste par år, slutter? Og par år, det er vist en pæn underdrivelse. Hvornår slutter den her dominans? Når de andre klubber får lige så mange penge som de 2 andre. Bakken, de har haft en stamme af spillere, som bare er rigtig, rigtig dygtige. Og den er de bygget på i mange år. Den er snart ved at være brudt med Jens Jensen og Chris Christoffersen, som er lige så gamle som os. Men ellers så skal der nogle nye talenter op, og man kan bygge den her stamme videre af. Men jeg synes, Svendborg, de er klart favoritter. Hvad siger du? Er det de her 2 hold, der skal blive ved de næste mange år? Altså, det håber jeg ikke for dansk basket. Det er kedeligt efterhånden. Altså, det skal være de 2 bedste hold, der kommer i finalerne. Man skal ikke ændre på det, bare fordi at det er lidt trivielt. Men derfor synes jeg, det er lidt ærgerligt, synes jeg, at de andre hold ikke har formået at skaffe valutaen, der kan få tiltrukket de bedste spillere. Tredje fejl til Jukic. Går op for at blokere, og han ser ud til at være lidt bitter over det. Men jeg synes, det er bedre, Bille. Jeg synes, det er fremragende forsvar, det der. Jeg kan godt forstå, at han er også Darko Jukic. Prøv lige at se den her. Altså, han kan nærmest ikke gå mere lige op, og det, han rækker ind over, det er, der rammer han bolden. Jeg synes, det er flot forsvar. Det er en god fejl. Det Christian er ikke så skarp på straffe. Thoman, rebounder. Ui. Og så den måde, Frederik, han jagter Skyline. Han skal slet ikke have bolden lige nu. Han arbejder som en sindssyg øjeblik. Han ser slet ikke bolden. Det er virkelig imponerende, det arbejde, som Frederik Hårgaard han lægger for dagen. Valgsvig. Lidt problemer med at kontrollere den. Cohen bliver trappet, man spiller godt ud af det. Hård kamp om den under kurven. Og den rammer ophænget, og dermed bliver det HIC-bold. Ja, udmærket forsvarsindsats her fra Horsens side her. De kæmper, og det er lidt momentum til Bakken i øjeblikket, men altså sådan nogle forsvarsindsatser, som de kommer med her, Horsens kan godt vinde momentum den anden vej. De bærer med 6 point. 3 minutter tilbage af tredje periode. Og de skal have gang i ham her. Skyler Bolin. Han har jo lige skiftet sko. Han glider også lidt rundt i første halvleg. 6 sekunder på skuddet ind til Thoman. Og jeg er godt tæt på her, Chris Christoffersen. Aggressiv. Thoman, lille stepback. God angrebsrebound af Nikola Stankovic. Ja, det var vigtigt. Ny chance for HIC. Skifter han tempo. Darko Jukic trækker fejlen. 2 straffekast. Så han kommer op, og det temposkiftet, og han er så hurtig mod kurven. Det er utroligt svært at stoppe. Ja, den eneste måde, man kan stoppe det her drive på her, det er hjælp fra siden af, og man er selvfølgelig glad for at hjælpe fra strong side, hvor der er en skytte. Thomas Jensen har spurgt via vores Facebook-side Basketball på DK4. Hvem vinder på søndag? Bakken Bears mod Hørsholm 79ers. Hvem vinder den kamp? Pokalfinalen? Det gør Bakken Bears. Det kan jeg næsten garantere. Jeg synes selvfølgelig, at Hørsholm har deres chance. De har også slået Svendborg i den første kamp. Selvfølgelig er det flot. Men med det her spil, jeg ser i dag, så ser jeg ikke, at Hørsholm har en chance. Hørsholm er blevet forstærket lidt, efter at Alexander Bak er vendt hjem. Det er selvfølgelig lidt specielt for især Frederik Hårgaard Nielsen fra Bakken Bears. Spiller, der sender en 3-pointsskud afsted her. Og scorer 3 point. Han har altså brugt hele sin ungdom i Hørsholm. Og nu skal han altså spille en pokalfinale mod sine gamle holdkammerater. Hvor meget betyder det, at Bakken Bears får en kamp her i Horsens lige inden pokalfinalen, så de altså får sig spillet lidt ind på gulvet?
Og buerne ikke mindst. Jamen, det er da klart en fordel. 100% sikkert. De står der med på den måde i hvert fald med plus i forhold til Hørsholm, som ikke har spillet her. Jukic, 2 point. Det er så flot basket, det her. Jamen, han bliver ved med at imponere mig, Darko Jukic. Altså, han spiller med så højt bundniveau i øjeblikket. Det er rigtigt. Problemet for Horsens er, at det er meget enkeltmandspræstationer. De får ikke spillet bold rundt, de får ikke de der penetrationer, de får ikke bakken til at spille nok forsvar. Det sker meget 1 mod 1. Her har vi situationen. Det er jo super flot bevægelse, den der. Kreerer de her små hopskud. Ja, han bruger sit footwork rigtig godt her med nogle stepbacks. Stankovic. Oj, den tror jeg, han skal være glad for. En lille revn i glasset er der vist deroppe, efter han tyrede den ind på pladen. Så er han ikke glad? Nej, jeg er ikke sikker. Til gengæld så får han lige hånden på og tipper bolden over til Christoffersen, der så bliver fejlet. Men måske noget af det, som jeg er mest skuffet over. Prøv lige at se det her pladeskud. Han træder også godt ind i den, et lille løb, og så... Og når vi lige griner lidt ekstra, eller smiler, vil jeg sige, lidt ekstra det her, så er det jo altså mange gange lidt tilfældigt, når pladerne bliver sat i brug. I hvert fald lige deroppe fra toppen fra 12 fod. Den er lidt svær. Det er det også nogle gange, når Chris Christoffersen han skyder straffe. Han brænder det første, og er også skæv. Sagt på en pæn måde på det andet. De 2 amerikanere sidder udenfor. Charlie Ford, der altså blev testet lidt i første halvleg. Ser ikke ud til, at han skal have så mange flere minutter. Bowlen. Det er meget, meget flade afslutninger. Det gode ved den her afslutning, det var, at Horsens helt sikkert får et angreb mere. Frederik Hovgaard Nielsen. Har samme tanke. 24,5 sekunder tilbage på kampuret. 24 sekunder på skuddet. Det betyder formentlig, nu er intet helt sikkert, når vi sidder og kigger på den her sportsgren. Nej. Men det betyder formentlig, at Horsens vil holde den til sidste skud. Ja, der plejer de at gå til Darko Jukic eller Skyler Bowlen her. Jeg ser også køre med Darko på toppen her. Udmærket dobbeltteam. Nu skal de selvfølgelig... Nej, Stankovic, det er alt for tidligt. Det forstår han ikke. Der er rigtig heldige. Broderer med heldige der. Men det er lige præcis det, som Bakkenbergs prøver på her med det dobbeltteam på Darko Jukic. At få dem til at aflevere til en spiller, der ikke forstår, at de skal holde det sidste angreb. 7 sekunder nu. Nu skal Darko til at kreere. Og ikke vente alt for længe. 3. Nu er han ikke blevet på det. 3 points forsøg. Og perioden slutter 59-62. De vinder perioden. 3. periode med 4 point. Og Horsens IC, de er ikke tabt endnu i hvert fald. De har vist bedre spil. De har vist momenter i forhold til anden periode. Bakkenbergs er ramt af fejl. På især 4 fejl til Nikolaj Iversen. Hvem sidder med fordelen nu her? Jeg synes, at fordelen må være hos Horsens side. De har fået momentum igen, men de får ikke udnyttet Stormand nok ind under kuren. Louise har fanget assistentcoach Ignacio Munoz fra Horsens IC, og spørgsmålet er, om han er enig i, at HIC de står med fordelen nu. Ja, jeg står nemlig med assistenttræner for Horsens, og I har virkelig svært ved at, ligesom at få åbnet op for jeres spil. Det virker som om det er enkeltmandpræstationer derude. Hvordan ser du det? Ja, men altså, deres pres, det virker mod os, og vi er lidt fabrilske, når vi kommer op, men altså, det er mere forsvar, vi tænker på. Vi skal stoppe deres fast breaks, og så skal vi lade være med at lave så mange turnovers. Det virker som om, at I satser meget på de lange skud. Skal I ikke til at komme ind under kurven? Jo, men de har en på 2,18 meter derinde, som gør det svært for os, og Kina er ikke rigtig kommet i gang, men det kommer her i fjerde, det er jeg sikker på. Det glæder vi os til. Tak. Showtime! Look at that! Oh, baby! Oh, I'll tweet it in. Oh, my! You are watching what greatness is all about. Oh, you gotta love that action! Statistikker fra kampen i dag. Der er altså byder en score, der hedder 59-62 efter 30 minutter spillet. 38% på træeren, 50% på træeren fra Bakkenbergs. Straffekastene 9 for 11, 10 for 18. Rebounds 11-18 og 10-20.
Hvad siger I til statistikkerne? Der bliver peget og fægtet? Jeg ser bare, at det er rigtig positivt, at Horsens er oppe på 11 engelsk rebounds. De var bagud ved halvleg, og normalt er Bakken ikke et hold, man har flere engelsk rebounds ind, og det er rigtig positivt for Horsens, at de er ude og hente de rebounds der. Det eneste, der skiller sig ud, synes jeg, i statistikken, det er, at Horsens de har lavet flere fejl, og så er det meget lige. Men det er simpelthen, fordi Horsens de ikke kommer ind og får angrebet kurven. Det lyder som om, de har lidt for meget respekt for Chris derinde for Ignacio derovre, men de skal ind og trække den fejl. Til at starte fjerde og sidste periode, der har Bakken Bears sat Charlie Parker ind, og de har sat Nikolaj Iversen ind. Og det synes jeg faktisk er lidt at sats begge spillere. Nikolaj Iversen med sine 4 fejl, og Charlie Parker, som ikke helt har fået sig spillet ind endnu. Men han skal selvfølgelig have minutter, for at han ligesom kan blive testet, og for at man kan finde ud af, hvor han står. Men man kunne godt forestille sig, at den her lineup, vi er på banen nu, det er en lineup, de har tænkt sig at køre i pokalfinalen. Så det er nok til for at prøve den lineup af, også for at se, hvordan de spiller sammen. Parker, aflevering til Jens Jensen. 3 points forsøg. Lang. Stankovic rebounder. Prøv at se Kien nede i posten med Nikolaj bagpå med 4 fejl. Det skal bare inside. Han skal simpelthen have bolden dernede. Det er. Sagne. Heldig, den smutter igennem. Jeg tror, Skyler har opdaget det. Ja, det er for sent. Det er bare for sent. Det er for sent, fordi så får han bolden for langt fra kurven, og han har ikke tid til at angribe den. Iversen. Tæt på at smide den væk. Så Nikolaj er en meget rutineret spiller. Jeg kunne ikke forestille mig, at han går ud og laver sin 5. fejl på at række eller sådan noget lignende. Skridt på Christian Lindberg. Jeg erindrer, Anders Katholm, at du kaldte en Horsens sejr efter overtid. Eller efter omkamp. Det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Jeg vil sige, den er jo ikke... siger ikke, at Horsens vinder, bare fordi den går i omkamp. Men en omkamp er der i den grad i spil. Ja, det tager vi da gerne, når spillet er så godt, som det er i dag. Så jeg bliver da gerne 5 minutter mere til en overtime. Husk på, at hvis du er i samme båd og tror på det, her hvor Stankovic og scorer 2 point. Han bliver fejlet, og så kan han altså udligne. Tror du på, at det her det kan holde hjem, og det kan blive uafgjort, ja, så skal du altså gå ind på danskespil.dk. Der kan du altså hente lidt ekstra kroner på en uafgjort. Det er Circus Arena, der kommer i byen der med begge hænder reverse der. Det ser rigtig fint ud. Det er ligesom i gode gamle dage, da man lavede 2-håndsafslutninger. Ej, men det er jo også fordi, man måske ikke lige har forventet det. Ham udmærket indsats her de sidste par gange med et par rebounds og nu en scoring. Og så er der udlignet 62-62. Stankovic. Jens Jensen. Jeg er spændt på at se den her liner, hvor det offensivt skal komme fra pointene. Stankovic kommer godt over og hjælper. Bliver lukket af. Og bolden ryger ud til et 3-pointsforsøg. Nyt angreb til Bakken Bears. Og der er den her hal her, den er så kendt for det. Det kan de godt gøre klar til på søndag. At hvis man skyder i træer og man brænder, så er det lange rebounds. Ja, de har endda fået løsnet kurvene noget. Øj, det er en god finte her, Charlie Parker. Gode bevægelser, og han henter sit eget skud og scorer 2 point. Ja, der stod man ikke aggressiv nok i rebound-spillet og får heller ikke blive ude efter afslutningen. Men finten, den første bevægelse, den vidner om lidt mere. Han er altså i gang med at drible luften ud af bolden. Ja, jeg skal sige, at han har bolden meget, men det fik du selv sagt. Sagne henter den og dribler den så ned på sit ben. Uheldigt her, Sagne. Han har ikke rigtig fået gang i sit spil i dag. Han er normalt en okay spiller for Horsens, men har haft lidt småskader. Prøv lige at se Parkers bevægelse her. Ja, det er fint. Hvis han havde spillet NBA for Houston Rockets tilbage i 90'erne, så var det der blevet kaldt The Dream Shake. Her smider han den til gengæld væk. Keith Thurman får hånden på. Sagne sætter tempo, men smider den væk. Så bør han overveje derovre, synes jeg, Arnel Dedic, om Sagne skal blive derinde. Jeg synes, det er risikabelt, at han spiller på banen, som føler sig usikker, og det virker tydeligt, at Sagne han er usikker i sit spil i øjeblikket. Det her kamp er alt for vigtigt for at teste ting eller være sød over for folk. Hvem er den her kamp vigtigst for? Jeg synes, det absolut er vigtigst for Horsens, fordi vinder Horsens den her kamp her, så kan det sætte en bølge af selvtillid ind i dem. Det kan give dem en mulighed for... Ja, man kommer ikke til at hvis de tager nu, så er de jo bagud 0-2 i regnskabet indbyrdes, så hvis de ender lige, så er det jo også noget skidt. Så derfor så er den vigtigst for dem.
Boland bliver pakket. Godt forsvar af Frederik Hovgaard. Lidt stillingskrig nu her. Så han træt, og så går han ned og laver en fejl, fordi han er frustreret, og så brokker han til dommeren bagefter. Det ligner ham ikke, det her. Det er ikke noget, jeg har set til sæsonen. Katter, må du det? Overhovedet ikke. Jeg synes kampen er inde i en fase nu, hvor begge hold, der er ikke noget struktur på, hvad der sker derinde. Det ligner sådan lidt skolegårdsbasket, hvor nu er jeg lige fri, så skyder jeg, og så... jeg savner lidt struktur udefra lige nu. Her har vi den sidste sekvens. Ja, han rækker godt nok ind, Frederik Hovgaard. Jeg ved ikke, om han rammer bolden. To point. Lille dunk her fra Charlie Parker. God aflevering fra Nikolaj Iversen. Den kommer altså ud fra indspillet. Parker træder lige ind på banen, og så bliver den tyret direkte tilbage ind i favnen på Parker og scorer 2 point. Hvor er det højt niveau, det her. 31 point, Darko Jukic. Alt står stille i Horsens. Det er kun Darko, der kan få det her kamp til en sejr. Det virker som om, at det er ham, der skal gøre det for dem. Keith Thurman ser enten træt, eller er langsom ud i feltet her. Han bliver altså fuldstændig sat på de offensive løb, som Bakken Bears de har mod zonen. Ja, han burde ikke være træt af den zone. Han står derinde og vifter med armene. Det er lidt for tidligt. Thurman bliver fejlet. Godt spil her. Horsens angreb. Meget tålmodigt her. De får spillet noget pick-and-roll-spil, og så får de rundt, så de kan spille high-low her. Se her, high-low-spillet. Det kalder man high-low, når man får den tvunget fra top og inside. Bakken skifter ud. Ny mand på banen, nummer 5, Andreas Jacobsen. De ser godt nok trætte ud her, Horsens katter, synes jeg. Nu se, at alle spillere hænger med hænderne nede på, hvor at hænderne i bakkenlejen er på siden af hoften, og de er klar til at spille. Jeg er lidt inde nu her. Det ser rigtig tæt ud her med 5 minutter igen. Og det ser ud som Bakken, de kommer tættest på en sejr her i forhold til træthed i hvert fald. Jeg kan sige, for dem, der sidder og nyder det, så meget som vi gør i øjeblikket, eller i hvert fald i aften, kampen her mellem Horsens IC og Bakken Bears. Vi får en reprise på den her den 31. januar i Aarhus. Der mødes de to hold, og det er altså også en tv-kamp torsdag den 31. Der ser vi altså det tredje opgør mellem de her to hold i sæsonen. Det tredje, og ikke mindst sidste opgør, medmindre de to hold mødes i slutspillet. Det er fuldstændig lige nu. 5 minutter tilbage, og HIC har bolden. Ja, zoneforsvaret har altså til virkelig 2-3 zone meget stillestående, men alligevel så virker den så meget, så vi fik spidt en turnover afsted af Bakken. Lukas Vaga, 3 point, og så er HIC i front. Og jeg ved ikke helt, om publikum her i hallen, de forstår det. Men der bliver i hvert fald klappet lidt. Det er lidt luksus, det de har gang i øjeblikket, de gule. Det må man sige. Og Steffen Wigg er normalt en træner, der holder sin timeouts og først bruger dem til allersidst. Han vil gerne have, at de udnytter, at de ikke tager timeouts, selvfølgelig så modstanderen bliver trætte. Vaga endnu en gang. Værsgo, Lukas Vaga! HIC foran med 6. Og jeg kan se pegefingeren over, den klør i lommen på Steffen Wigg. Men stoltheden, han vil have sine spillere til at spille sig ud af det her. Og de kommer godt tilbage. 2 point, Chris Christoffersen. 4 points kamp nu. Vaga 11 point efter de seneste 2 træer. Ja, jeg har været lidt efter ham i tidligere sæsonen. Med rette. Men han har gjort det godt nu. Ja, men helt med rette. Backdoor, Skyler Boland. Han bliver bange. Godt forsvar af Bakken Bears. Kommer over og frustrerer og generer. Og det skal man have været på banen og spille mod sådan en kæmpe mand, der kommer over og forstyrrer det skud. Han betyder utrolig meget for forsvaret i Bakken. Det gør han. Ja, du sagde det også i den kamp, Kat, om når man har en spiller, som er så effektiv under kuren, så gør det også, at resten af holdet kan lægge mere pres på og tage flere chancer. Charlie Parker bliver skiftet ud ind med Morten Salerts. Iversen. Og den rammer Frederik Hovgaard. Og jeg tror altså også, den bliver lavet om. Morten er på vej ned og kigge på den.
Nu skal vi passe på her. Sygelige frustrationer. Okay, hun ændrer det. Og det bliver ændret. Hvor er det dejligt at se. Og her har vi også de tydelige tv-billeder, der beviser det. Ja. Dommerne træder sammen, snakker om det. Og æren at sige, det er helt, okay, jeg kaldte den forkert. Den bliver peget den anden vej. Vi får det rigtige kald. Fantastisk. Meget positivt også, Rune Larsen var henne og holde Arnel Dette, som var helt oppe i det. Kodet fuldstændig derovre, men han fik lige få til at slappe af. Og se, Varga har ramt de seneste 2 træer. Han har vist været mistet balancen. Så ud til Rungby. 6 sekunder nu på skuduret. Ind til Keane Thoman. Lille turnaround. God rebound, Big Chris. Det er ikke lykkes for ham endnu, Keane Thoman, synes jeg. Han startede udmærket, men derfra er det altså ikke gået fremad. Det er jo det, han kan. Andreas Jacobsen, 3 point. 1 points kamp i Horsens. 72-71. Man må ikke give ham det skud på det her tidspunkt af kampen. Det er bare ikke okay. Han har gjort det så mange gange. Boland. Boland. Hopper lidt for langt væk og mener, han bliver ramt. Hvor gør han det godt, Frederik Hårgaard i forsvaret. Det er helt exceptionelt. Der har vi ham, Frederik Hårgaard Nielsen. Nu til Jacobsen, der lige har ramt en træer. Skal de ikke gå under på screeningerne her. Jacobsen, 2 point. Mener, han bliver fejlet. Han vil gerne have en fejl med. Steffen Wik, som vi sagde, pegefingeren den kløede, og han vil tage den timeout. Han tog den ikke. Holdet, de er nu tilbage, og de er i front 73-72, 2-26 igen. Arnel Dedic har bedt om timeouten. Her ser vi lige Jacobsen spacere rundt om Frederik Rungby. Der mener han bliver fejlet. Har nok hvad skal man sige, balance til at få smidt de 2 point i kurven. Men det er derfor, man gerne vil have Andreas Jacobsen på sit hold, ikke? Ja, søndag er der NBA her på DK4. Først 2 pokalfinaler, damerne og herrerne, og så er der altså NBA-kamp New York Knicks og New Orleans Hornets. Søndagen efter Toronto Raptors, Los Angeles Lakers kl. 19. Faktisk er det kl. 19.00 hele vejen igennem. Boston Celtics, Miami Heat, rimelig stort møde i øst. Boston Celtics, LA Clippers, rimelig interessant og underholdende møde. Det er Old School versus New School. Lob City mod veteranerne fra Boston. No and ones, no 3 points. Let's go, huh? Let's go. Come on, guys. Come on. 2.5 minutes. Hey, bonus, hey, stop. Bonus, always foul. Penetration, if the guy is escaping you, foul. Put him on the side, come on. Ja, det han lige kigger op på tavlen en sidste gang for Arnel Dedic og siger bonussituationen. De har lavet 2 fejl hver. Det vil sige, at de 2 første eller næste fejl, de begår, er så at sige gratis. De sender dem blot på sidelinjen, så er der nogen, der dribler forbi dem, så skal de fejles. Det, de skal passe på med, er, hvis det bliver usportslige fejl. Eller at de får lov at føre skuddet igennem, og dermed altså får et bonuskast. Men 2-20 igen. Gæsterne for Aarhus. Bakken Bears foran med et enkelt. Rungby. Lidt til Jukic. 31 point i dag. Kampens klart bedste spiller. Varga. Lidt ærgerligt. Han hopper faktisk ud i hjørnet til HSC-spilleren igen. Jeg tror, de fik det, de gerne ville. Altså, Darko Jukic med bolden i posten, men han havde kun 7 sekunder tilbage på skuret, da han fik den, og så skulle der ikke meget med en enkelt dobbeltteam til, for at de bliver nødt til at tage en afslutning. Lurer mig om det er ikke nærmest bliver en håndboldudskiftning for Steffen Wik. Ind med Charlie Parker. Offensiv indskiftning. Ud med Frederik Hårgaard Nielsen. Og det kører han igen og igen. Må ikke, han kommer ind igen her, Frederik Hårgaard, og får spillet forsvar på Boland. Iversen. Rebound til Jukic. Nej, jeg tror afslutning fra Iversen. Han har ikke rigtig vist sig her i fjerde periode. Andet forsvarsmæssigt. Boland. Til Jukic over for Morten Salert.
Darko Jukic, 33 point. Den mand er brandvarm. HIC foran med et enkelt. Jukic over for Salerts. Salerts til Parker. Iversen og Rungby. Lad os så se. Rungby bruger masser af fysik her. Og Iversen bruger snille. Det er så rutineret, det her. 1 minut tilbage. Bakken Bears foran med et enkelt. Hver boldbesiddelse nu her er meget, meget vigtig. Bowling skifter tempo. Rungby ud til Jukic. 10 sekunder på skuduret. Masser af tid. Bowling, 3 point. Meget, meget dyb ind. Skyler Bowling! Nej, det er sindssygt træer, det her! HIC foran med 2. Og så... Nej, ja, det er... 29 sekunder tilbage. Nikolaj Iversen kommer rundt om screening på straffekastlinjen. Bliver fejlet, får 2 straffekast. Så er spørgsmålet... Prøv lige at se her. Prøv at se træer her. Det er en NBA-træer. Han er 2 skridt ud for den træer lige der. Det er så imponerende. Og så bliver der altså argumenteret for, at Nikolaj Iversen bruger benet og ligesom sparker af i den anden ende her. Men han kommer altså rundt. Ikke specielt godt. Horsens forsvar på kortet. Lad os se. Straffekast. Oj, han brænder det første. Nu skal de kontrollere rebound. Rungby, Jukic og Thoman derinde. Og scorer det andet. 1 points kamp. HIC stadigvæk i front. Kom. Nu skal de flytte sig. Han styrer det her. Prøv lige at se, hvor imponerende det er. Der er 3 mand på, og man tager den over. Der kunne de godt dømme fejl. Ja, det der er lidt ærgerligt her. Og der er ikke engang holdfejl endnu. 14 sekunder. Ja. Jeg vil jo også bemærke benarbejde fra dommer Morten Thomsen. Han slidede altså hurtigere med end nogle af forsvarsspillerne. Her har vi Iversen, hvor han har den her højre fod ude. Udmærket forsvar af Rungby. Nu skal de give den til en god straffekastskytte. De fejler igen her med det samme. Ja, så skal de gøre. Der er 3 fejl. Det her nu bliver det den 4. holdfejl. Nu bliver de skal gå til Skyler Bowling igen. Han er deres bedste straffekastskytte. Han skal længere væk fra bolden. Ja, det siger han også nu. Og det siger Annelle også nu. Han skal starte længere væk, fordi og vi ser Andreas Jakobsen med knyttet næve her. Løfter knyttet næve. Viser altså, at der skal fejles igen. Nikolaj Iversen, den eneste spiller, der har mere end 2 fejl for Bakken Bears. Han har 4. Han må ikke fejle. Alle andre skal fejle, så snart bolden kommer ind for at stoppe tiden. Og det bliver dømt her. Og ikke uheldigt for HIC. Jeg tror faktisk, hans fod den ryger ud over sidelinjen. Ja, og så er det så Steffen Wieck efter de her strafkast til at tage en timeout, flytter bolden op over til midten, og så kan sætte spillet op til sidst. 10,3 sekunder tilbage. HIC kan bringe sig foran med 3, hvis de scorer på dem alle sammen. Han swisser det første. 5 point. Og Steffen Wieck beder timeout. Det vil være noget af en skal for Horsens IC, hvis de snupper den her. Han scorer det andet. 3 points forspring. 79-76. Jeg vil skyde på omtrent 1.500 tilskuere, hvis ikke mere, her i Forum Horsens. De kan altså så småt begynde at juble. Man kan bare sige, Skyler. Iskoldt blod i 8. 2 vigtigste straffe i år indtil videre. Lad os høre fra Steffen Wieck. Charlie, you sub in for Big Chris her. Skal det meldes på dommerne, eller hvad? Skal vi sige til dommeren, vi har skiftet ud? We're gonna get the inbounds here, okay? Jakobsen is gonna take it. We have to go for 2 shots. So we gotta go for 1 shot fast and then crash the boards. See what we got. Jakobsen will take it in here. Let's see what they do here. Everybody's got to shoot the 3. We're going to run the scissor here. Okay? So, Nick, you're going to set a screen here. Charlie, you run over here. The second Charlie is off. Nick, you step, receive the ball right here. When Nick gets it here, Morten, you're here. You're going to run over here. Fake it here. And then Jakobsen comes and you get it here. Hit any open guy then. Fred, you'll space it over here. Okay.
Let's switch. Jens, you're gonna shoot this one in. Switch with Fred. Hvad siger du? Yeah. Anybody shoot a three, everybody crash the boards. Get it out again. Darko Jukic har været den helt store spiller i dag. 33 point er det blevet til indtil videre. Og her har vi altså lige et par af højdepunkterne. Han har været, jeg vil sige, her, der alle vegne. Og han har ikke skuffet. Han har 9 rebounds. Det, der man kan sige, der har været hans eneste svaghed, hvis man kan tillade sig at kalde det, det er, at nogle af angrebene har blevet lidt for meget dribling til sin egen chance. Men 2 steals, 3 blocks. Jeg tror nok, man er glad for, at man har ham på sit fantasyhold. Jeps, det er man. Nå, 10,3 sekunder tilbage. Horsens har begået 3 fejl. Lige så snart bolden spilles ind, så vi har næsten lavet en fejl, hvis jeg overhovedet se. Ja, jeg vil lave en fejl nu. De har en gratis fejl. Ej, det er ikke... Det er simpelthen ikke fornuftigt nok her. De har lavet en fejl ude på toppen. De mangler, vi hører Steffen Wik sige, vi mangler 2 skud. Ja. De skal lave en fejl ude på toppen. De har en gratis fejl at give af. Det er meget mærkeligt taktik, det her. Fejlen, der kommer nu her, det giver 2 straffekast til Andreas Jacobsen. Steffen Wik vil have timeout. Ja, så er spørgsmålet om Steffen i den her timeout her beslutter sig for at sige, at de skal brænde det andet skud med vilje for at få rebound. Eller om han vil lave en meget hurtig fejl. Det tager lidt for lang tid. Ja. Det tager lidt for lang tid for Nikolaj Iversen, før der sker noget. Og så kommer han altså ind. Han får hånden på. Darko, ingen tvivl om fejlen. Ja. Det er også fint nok. Han skal have fejl der. 4. fejl til Darko Jukic i øvrigt. 4,5 sekunder tilbage, og så 3 points forspring. Okay. Hey, let's knock them both down. Knock them both down. You have to know who you got on defense. So you got to be this distance here. Nobody get overrun, get it in and foul. Okay? Okay, let's get Chris and Nick in the slots here to take an offensive rebound. Okay, let's go. Hey, the 2 offensive rebounds, you're going to export, okay? Yeah, now, hey. Do it. Now, hey, if Jacobsen hits the second shot, it's probably going to be a timeout. Find out if they ask the timeout, Mathias. Det tror jeg. Det har jeg sagt. Ja, okay. Ja, og nu er Steffen Wik, den timeout, han ikke tog tidligere, den ligger altså rimelig godt i baghånden. Den giver ham ikke point på tavlen, men den giver ham mulighed for at flytte bolden frem. Og det er derfor, han nu siger, at Jacobsen rammer de 2 straffer, og så fejler vi, så snart bolden kommer ind. Så skal Horsens skyde straffekast, så kan han tage timeout og bringe bolden frem. Men først, ja, så skal Andreas Jacobsen altså ramme 2 straffekast. En god straffekastskytte, ingen tvivl om det. Men han skal altså lige stadigvæk placere dem. Ja, plus at altså 4,5 sekunder, det er lige i underkanten til det, man skal bruge til det her. Han skal sætte begge straffekast, de skal lave en fejl, de skal ned og skyde den inden, de skal tage en timeout og så videre. Så det bliver meget tight det her. Hvis de har haft 6, 7, 8 sekunder, så kunne det godt lade sig gøre, tror jeg. Han skyder 80% for sæsonen. Altså 8 ud af 10 straffekast går i kur, når Andreas Jacobsen skyder. Men det er altså en lidt anden situation end en lørdag eftermiddag i Kildeskovshallen. Ja. Kølig. Andreas Jacobsen. Han er iskold. Han er så dygtig. Født og opvokset i Holbæk efter hans collegeophold i USA. Så vendte han altså snuden hjem til dansk basket, hvor han både optrådt for landsholdet og nu igennem en længere overrække. Bakken Bears. Han rammer begge straffekast. Og er det koldt. Timeouten af Arnold Dedic bringer bolden for Horsens IC frem til midterlinjen. Nu er det opgaven for Arnold Dedic, så lad os da høre, hvad han siger i timeouten her. Men opgaven er klar. Få bolden ind til Skylar Bolin, til den bedste straffekastskytte. The ball will be here. Oh, shit, okay, you got it. But can we do this? Yeah. So what? Who's taking the ball out? Listen, it's okay. I want Darko with the ball. I want you. I don't want him. Big Iverson too tall on him so he cannot pass the ball. I need you to get the ball in. Key, you'll be here on top. Skylar here. Frederick. Well, let me see. I got it. Can you go to the locker room and bring me? You have a timeout. Yeah, no. I just called it. Okay, look. Listen, Keen, Darko, Skylar, Frederick. Is that okay? I want you to fake this one over here and try to go this way. What they might do from over here, go and overplay him. But you have to go strong and cut down. We have to, as soon as you passing the ball inside, step in. Hey, last case scenario, you throw the ball
This one, we can't go back court. Hey, okay, stop. Same thing. Keep as fast as you can. Over here, if Skylar's going down, open up, get that ball. Throw it their way, throw it our way. Finish, 1, 2, 3, finish. Jeg vil sige, lidt forvirring i Horsens-lejren. Heldigvis kan man sige, at det eneste, de skal, det er at få bolden ind. Her har vi lige game leaders indtil videre. Djukic 3 blocks, 9 rebounds og 33 point. Han har altså allerede selvskrevet sig til rollen som kampen spiller. Men lad os så se. Kan de få bolden ind til Djukic? Undskyld til Boland. Her får han den. Jo mere tid han kan drible af klokken, jo bedre. 2 sekunder. Han er så hurtig. Men jeg er ikke meget for, at han slipper bolden. Det er så vildt. Nej, jeg er ikke meget for, at han afleverer bolden til Frederik Ungby. Til et frit lærer under kurven. Du ved, der kommer en hård fejl. Du ved, der kommer noget væk. Han scorer i øvrigt ikke på lay-uppet her efterfølgende alligevel. Ja, jeg har også holdt den. Stil dig ned i hjørnet og kram bolden, så der ikke er nogen, der slår den ud af hænderne på dig. Den ruller ud. Det er altså... Steffen Wijk, han må smile indeni. Han har en timeout tilbage. Spørgsmålet er, om Skyler Boland, han brænder det andet med vilje. Det er fornuftigt. Det var han sgu. Ikke fejl. Skridt. Nej, det Nikolaj Iversen laver skridt. Men kampen slutter, tror jeg. Han tager 3 skridt. Jeg tror, den er god.